Hej, jeg hedder Jimmy og kommer fra Odense i Danmark. I dag skal vi fokusere på en af vores 12 gyldne sikkerhedsregler, Fitness for Work. Vores primære mål er at fremme en god sundhed på arbejdspladsen, hvilket sikrer, at alle medarbejdere er i en optimal fysisk og mental tilstand. Det betyder at være i stand til at udføre vores opgaver sikkert og effektivt, uden at gå på kompromis med vores sundhed eller andres sikkerhed. I autobranchen er det afgørende at være fitness for work af flere årsager. For det første involverer vores arbejde tekniske køretøjsinspektioner, hvor præcision og opmærksomhed på detaljer er af største vigtighed. Uanset om det drejer sig om emissionsinspektioner, inspektioner af brugte køretøjer eller forudgående registreringsvurderinger, skal vores medarbejdere være i top fysisk og mental tilstand for at sikre nøjagtige resultater. For det andet står vores medarbejders og kunders sikkerhed på spil. Enhver fejl i dømmekraft eller præstation på grund af træthed, sygdom eller påvirkning af stoffer kan resultere i alvorlige ulykker eller fejl, der kan kompromittere sikkerhedsstandarderne. For det tredje opererer autobranchen i et dynamisk og hurtigt miljø, der ofte involverer fysiske anstrengelser og lange arbejdstider. At være arbejdsdygtig gør det muligt for vores medarbejdere at håndtere jobbets krav effektivt, hvilket reducerer risikoen for skader eller ulykker, forårsaget af træthed eller mangel på udholdenhed. Endelig styrker opretholdelsen af høje standarder for vores arbejdsegnethed, vores forpligtelser til vores professionalisme og kvalitetsservice, hvilket styrker vores omdømme som en pålidelig og betroet udbyder i bilbranchen. Sammenfattet er det ikke bare vigtigt at vores arbejdsdygtighed. Det er afgørende for at sikre sikkerhed og nøjagtighed, effektivitet og professionalisme i autobranchen. Ved at følge disse retningslinjer kan vi opretholde høje standarder for sikkerhed og kvalitet i vores arbejde. Tak for jeres engagement i sikkerhed og sundhed hos A+.